På de her virksomhedsbesøg, jeg var på, har det været ret interessant at komme helt ind bagved. For nogle gange kan det være svært at bare få at vide, at en virksomhed laver et eller andet ventilationsanlæg for eksempel, men egentlig at komme ind og se, hvor mange af processerne der er, og hvor måske mere relevant, end man lige kunne troede det var at være i praktik der eller arbejde der fremadrettet. Vi vil jo også gerne have studerende ind og arbejde i, i studieprojekter i relation til, til GreenLab. Det er win-win både for GreenLab og for de studerende. Jeg har oplevet, at virksomhederne her i Skive er meget opsøgende over for de studerende, hvorimod i København, der kan jeg godt opleve, at det er også studerende, der skal ud og, og finde en virksomhed, hvor her der reklamerer de mere med, hvad de kan tilbyde os. Det er fedt. Dive ser helt sikkert værdi i at kunne være med til det her til næste år. Som sagt, så får vi nogle gode kontakter til nogle studerende, og eventuelt også nogle gode medarbejdere i fremtiden til dem. I løbet af de her to dage, jeg har været her, der har jeg fået øjnene åbnet for nogle virksomheder, blandt andet Dive, som jeg kunne rigtig godt tænke mig at se, altså se muligheden for, om jeg kunne få lov til at få en praktikplads hos. Jeg har faktisk har snakket med tre kandidater her ved Matchmaking i dag, og jeg synes, de har vist rigtig stor interesse for, hvad vi laver, og det var rigtig dejligt at snakke med dem, og jeg kan godt se potentielt samarbejde. Jeg synes, det er rigtig dejligt at møde de studenter, og det er fordi, vi vil gerne have ansat sådan noget folk, som har stor interesse og brænder på de ting, det vi laver, og møde dem på den måde, det er rigtig dejligt. Vi fik jo en lille kort snak med Kulturcenteret Skive, og Skive har faktisk ret meget at byde på, mere end jeg lige havde regnet med til at starte med. Kulturlivet har blandt andet også overrasket mig ret meget. Altså, jeg havde ikke en anelse om, før jeg kom hertil, hvor meget liv der var her. Det vi får ud af at være en del af sådan nogle dage hernede i Skive her, det er, at vi får mødt de unge mennesker meget mere bredt, end bare dem, der kommer her fra lokalområdet af. Så vi kommer til at få en dialog med dem omkring, hvad kan vi tilbyde her. Både arbejdsmæssigt, men også efter arbejdstiden, fordi det er også vigtigt, at man fungerer hele døgnet rundt. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget. Vi skal have fat i de her højt uddannede mennesker. Og vi har jo en virksomhed, eller virksomheder rundt omkring, som kan tilbyde så meget, som de ikke engang er klar over. Så det her, det er super fint. Og vi er med igen næste gang.